Der er håb forud. Hvis vi gør noget, kan vi få grundloven tilbage, som den var. Grundloven er under stadig pres, og hvis ikke vi gør noget, udvandes den helt. Hver dag skal man kæmpe for sin frihed, eller så mister man den langsomt hen ad vejen. Var det nødvendigt at isolere hele befolkningen? Hvorfor ikke kun dem, der ønskede det? Hvorfor ikke kun de syge? Hvad skal der ske ved næste virusbølge? Hvad skulle man have gjort under den spanske syge i 1918? For tiden har vi mistet forsamlingsfriheden. Vi har jævnført grundlovens paragraf 79. Vi kan ikke længere samles 10 personer, når vi vil. Vi kan ikke længere mødes alene med vores frisør. Hvorfor? Hvad er den højere mening? Hvis du synes, at magthaverne, flertallet i Folketinget, har taget de rigtige beslutninger med hensyn til hasteloven, skal du genoverveje, hvad det kan betyde, hvad det nu kan betyde for os alle. Samfundet er brudt økonomisk sammen, men vil rejse os igen. På trods af Folketingets forfejlede elitære lovændringer, så får de os ikke ned på knæene, og næste gang stemmer vi ikke på dem. Vi vil få forsamlingsfriheden igen, samt alle de andre paragraffer i grundloven, der også er blevet taget fra os. Et flertal i Folketinget har overtrådt vores grundlov. Vi har givet magthaverne et mandat til nye love, men ikke et mandat til at ændre vores grundlov. De har vedtaget nye love under en undtagelsestilstand. Det skal de stå til regnskab for ved at der udskrives folketingsvalg. Vælgerne skal afgøre, om det var lovligt at overtræde ind til flere paragraffer. Vi skal have en statsminister, der kan bevare roen, ikke går i panik og ikke bliver bange for influenza. Alle de overtrædelser, der er begået som følge af hasteloven, skal annulleres. Der er ikke noget retsgrundlag for dem i grundloven. Inden næste grundlovsdag skal vi have et nyt folketingsvalg. Red grundloven! Hør! Hør!